think anybody likes boys with brown eyes and brown hair anymore. God aften, mine medmennesker, og velkommen til dette særlige indslag om kendte blogger i Danmark. Hej alle sammen. Velkommen til. Der er meget videnskab at tage for den lille vidunder. Nu har jeg været ekstra sød, Mikkel, så nu har du bare vel mig som dagens ven og ikke en pige igen, for det er fandme sexisme, eller hvad fanden det nu hedder. Så bringer vi det bedste ud af os selv, og så tænker vi bare, I'm the man. I can do this. Altså, hvis det selvfølgelig giver mening, men altså, som sagt, jeg er plat. Altså. Oh my god. Oh my fucking god. Oh my god. Oh my god. Oh my Jesus Christ. Oh. Internationalt. Men også fordi, at engelsk lyder meget sejere, og det ved jeg også godt derude. Lad være med at lyve til mig. Altså, det er slet ikke fordi, det lyder swag eller noget. Det lyder bare cool, altså. Seriøst, hvis du mødte en gut ude på vejen, ikke, og der bare stod sådan det ansigt der, og de der fugle der, altså, jeg fejlede i fysik, men fuck det. Jeg har en mor, som er hundkøn. Jeg har et fint nøglesæt. Jeg har arbejdet på McD. Jeg har aldrig været i en rollercoaster før. Jeg piller næse offentligt. Kids. Nummer 9. Jeg fucking hader langsom internet. Jeg kan godt lide salami. Jeg kan knipse med tænderne. Ja, så er vi ankommet til Dover, og vi er lige ved at... Til vores båd. Det er så godt nok 12:30 om natten. Det er satans sent. Jeg er totalt smadret. Jeg har ikke kunnet sove lige igen, og hvem skulle have troet, at vi ville støde på en forbandet... What's your next destination? What's your next destination? That would be Denmark. Levi, when you take your driving test, yeah, and they tell you there's a red, not a black, shouldn't say black, and they're doing 200. Are you happy to be back in Denmark? You looking forward? Yeah. Forward. Team RNC for the win. Also known as Lord the Christian. And I have arrived to Denmark. Generelt er han kendt for sit udseende, men han laver sgu også nogle virkelig fede videoer. For eksempel er der en video, hvor han placerer en af sine venner op ad en væg og fanger ham i gap.